Kirstinebergskolen afdeling Havepladsvej Performancehold har øvet sig på seneste musical opsætning, som i år foregik på Fredericia Musical Teater. Forestillingen her, den er blevet til i et samarbejde mellem den kreative skole, Fredericia Musical eller Musical Teater og så FGU. For at sådan en forestilling her, den kan lykkes og blive en succes, så kræver det et stærkt team af samarbejdspartnere. Vi har så været så heldige, at den kreative skole bidrager med et orkester og dirigent. De står lige hernede. FGU, de har bidraget med at bygge de her kulisser her. Både kulisser, men også scenografi. Og så har Fredericia Musical Teater endnu en gang stillet de her fantastiske rammer her til rådighed for os. Derudover har de selvfølgelig bidraget med den her enorme ekspertise, de har inden for musical-genren. Bag mig her, der står 28 dygtige og talentfulde og meget spændt elever fra Kirstinebergskolens performancehold. Maverne, de er fulde af sommerfugle. Og jeg tænker, her lige nede foran mig, der sidder orkestret. Det består af meget talentfulde elever fra den kreative skole. Og jeg tænker også, at sommerfuglene, de har allerede indfundet sig der også. I år var det så forestillingen Ronja Røverdatter. Det er en pige, som bliver holdt meget hjemme af sin far og sin mor. Men så vælger de så at lade hende komme ud. Og så møder hun hendes fars ærkefjendes søn. Og så begynder de at være sammen og have det sjovt. Du spiller jo selveste Ronja. Ja. Hvem er Ronja? Ronja er en person, der er sådan, altså, hun gør jo lidt på en måde, hvad hendes far siger, men også ikke. Altså, ja. Og så møder hun jo Birk. Og først, der bliver hun sur på ham, fordi Mathis har forklaret ham alt muligt, som ikke er noget godt. Og så, ja. Så finder hun så ud af, at han er fin nok. Jeg spiller Birk. Og hvem er Birk? Det er så ham, som Ronja møder ude i skoven og bliver gode venner med. Hvad betyder det for dig at lige pludselig have fået sig en hovedrolle her? Det er helt vildt. Jeg havde i hvert fald ikke regnet med det. Så, ja. Hvornår begyndte du i dit liv at interessere dig for musicals? Altså, faktisk da jeg var sådan helt lille, der kunne jeg meget godt lide det. Sådan sang og skuespil og sådan noget. Jeg har også været herinde og set nogle musicals, så ja. Hvornår så du din første musical? Jeg tror, jeg var 4 deromkring. Hvad er det, der drager dig til musicals? Jeg synes bare, at det er virkelig sjovt at synge og danse og lave skuespil. Hvornår fik du interessen for musicals? Det var faktisk i år. Jeg meldte mig bare til det, fordi jeg synes, det kunne være spændende. Og så fik jeg så en hovedrolle. Hvordan er det at lige springe ud i det og så få en hovedrolle? Det er lidt nervepirrende også, ja. Men jeg er glad for, at jeg gjorde det. Det er jeg. Og du har sindssygt mange replikker også. Hvordan var det her at skrive stemme? Jamen, jeg øvede og øvede og øvede, som også. Ja, men øver rigtig meget. Kører dem igennem hele tiden. Lovis, vi kan ikke længere holde vores barn hjemme. Hun må lære, hvordan det er at leve ude i Massiskoven. Vi må slippe hende løs. Ja, sir. Så har du endelig forstået det. Det var jo sket for længe siden, hvis du havde spurgt mig. Det var din første musical, og du fik en hovedrolle. Hvad så nu? Hvad vil du nu? Altså, jeg er lidt i tvivl, men jeg skal på efterskole efter 9. Og jeg ved ikke, om det skal være en springefterskole eller en musical endnu. Det skal jeg lige finde ud af. Du Ulf, kom ikke her. Hold dig fra mine kære. Du Ulf, kom ikke her. Barnet mit fort. Er det den første musical, du er med i? Nej, jeg har været med i en musical før. Og hvad var det for en? Det var Bøllebop. Hvad er Bøllebop for noget? Det er en musical, som handler om en dreng, som er sådan lidt fræk.
Og det var elever fra den kreative skole, der leverede musikken. Jeg har spillet percussions, som er tamburin og sådan en rainstick og noget bongotrummer og noget congas og sådan noget. Hvad med dig, Karl? Hvad spiller du på? Jeg spiller på trompet. Faktisk på den her dag for 5 år siden, var jeg nede og besøge nede i 6. julegarden, hvor det var, at de så spillede fødselsdagssang for mig. Og så interesserede jeg mig for det. Og så den dag prøvede jeg vist også en trompet. Så var det bare det, jeg gik med. Hvordan er det at spille trompet? Jeg kan meget godt lide det. Jeg har overvejet, om der var andre instrumenter, der var federe og sådan noget. Men jeg er glad for, at jeg valgte trompet dengang. Hvor er kniven? Kniven, den har du selv? Nej, det har jeg ikke. Du havde den sidst. Kom med den. Hvordan er det at spille over for en anden, hvor at I måske skændes lidt også indimellem? Det er fint, jeg tror. Ja. Altså, det var lidt svært i starten, men nu når jeg har gjort det så mange gange, så er det fint, ikke? Det er min første. Jeg spillede sidste år også. Det var 13, en amerikansk musical, jeg spillede. Ja. Så sidste år var det mere rytmegruppen og dem, som spillede. Fordi det var mere, det var brug for. Men i år har vi været meget mere med, som også blæsere dernede og sådan noget. Så det synes jeg er meget fedt. Altså, jeg startede jo i dernede 6. julegarden der. Jeg har så også holdt en pause, men jeg har primært gået dernede. Og hun er lige begyndt for lidt tid siden. Og så vi har primært været spillet 2 forskellige steder, men nu er vi startet samme sted. Jeg har tænkt mig at fortsætte med trompet, fordi det synes jeg er fedt. Og jeg har ikke tænkt så meget over det. Jeg kan godt lide at spille, og så se, hvad der lige kommer af muligheder. Hvad med dig? Jamen, jeg har også tænkt mig i hvert fald at fortsætte i 6. julegarden. Og så bare se, hvad det bringer. Du kunne godt tænke dig mere musical. Ja, jeg har også meldt mig til det næste år. Ja. Hvor længe kan man det? 7. og 8. Det er 7. og 8. da man melder sig til der? Ja. Ja. Altså, jeg har faktisk ikke meldt mig på næste år. Men jeg synes, det var sjovt at prøve de her 2 år. Men jeg tror ikke, det er det, jeg kommer til at gå videre med. Noget lidt en anden retning måske. Ja. Jeg har ikke lige overvejet det endnu, om jeg gerne vil med næste år. Men jeg tænker helt sikkert, at jeg stadigvæk gerne vil blive ved med at spille musik. Jeg tror, jeg var omkring 8-9 år, da jeg begyndte at spille musik. Det har betydet, at jeg har fået nogle gode fællesskaber og nogle venskaber. Det har været virkelig sjovt, synes jeg. Også lidt nervepirrende nogle gange. jeg elsker det. Så. Hvad er det sjove været? Altså, at man sådan lever sig ind i sin rolle og bare synger og spiller skuespil. Og så var det lidt nervepirrende også. Hvad var det? Det var det, at ens klasse sidder ude i publikum, og folk man kender, så bliver man sådan lidt bange. Det har vel været meget fedt. Det er noget helt andet, fordi det er jo typisk voksne professionelle, der sidder dernede og heroppe. Og så får vi lov til at prøve det synes jeg er fantastisk. Nu henter jeg min søster. I morgen tager vi dig. Du kommer aldrig til at hvile mere. Aldrig, aldrig. Hvad betyder det her at stå på scenen for dig? Det betyder rigtig meget. Altså, jeg er virkelig glad for, at jeg fik den hovedrolle. Og det er bare, at jeg aldrig har spillet noget, som var sådan før, og så jeg fik en hovedrolle. Ja, det var lidt vildt. Hvordan har det været at stå på scenen for det første med så mange, der kigger på? Nervepirrende. Rigtig nervepirrende. Ja. Jeg var meget bange i starten. Men når jeg først har gjort det et par gange, så er det fint nok. Hvad så nu? Nu er forestillingen jo snart på sit sidste. Ja. Er det noget, du tænker, at du vil gå videre efter det her med noget mere musicals? Helt sikkert. Jeg elsker det, så det vil jeg meget gerne.